sammen, og velkommen til Majlens kanal. Og i dag, så har vi Tom med. Og vi har Molly med. Nej. Og i dag skal vi lave Skal vi bare gå i gang? Vi går bare i gang. Den første ting, det er, når den ene er pissetræt, men den anden er mega frisk. Ja, vi har prøvet det før. Og det er faktisk part 2, den her. Ja, det er part 2. Og det her, det er altså en Nintendo ting. Så jeg kommer. Det er fredag, og vi skal bare slikke og popcorn og game. Vi skal se film, og vi skal bare totalt hygge. Ja. Sig mig, lytter du ikke? Altså. Sover du? Men i alverden sover på en fredag. Det var så det klip. Nu har vi tullet. Og det næste klip. Eller det næste dårlige ting ved at være brødre. Vi er tørfænd. Yes, det var bare... ja, det var heldigt. Nå, men nu har vi aftalt det. Ja. Og her har vi Tulle. Og det næste klip, eller det... Det er, når der kun er én sodavand tilbage. Ja, så... Og begge to vil have. Ja, man vil bare have en, men der er kun én. Jeg trænger faktisk en sodavand. Jeg trænger faktisk til en sodavand. Det skal have den! Den næste ting, det er... Hvor vi har også Olofs med. Ja, At når man sover i samme seng, og det har to brødre, der sover i samme seng, den er ikke god. Den er slet ikke god. Du fylder. Fuck, gør du ikke sindssygt? Lad være. Oh my god. Den, vi skal lige vise hovedet. Det er rosa. Den fjerde ting, det er, at når den ene ikke har lavet sine opgaver, men den anden har lavet alt. Ja, ligesom sådan lektierne. Så har den ene ikke lavet noget, og den anden har bare lavet alt. Det. Vi havde lektier for til i dag! Det er nu. Vi havde lektier for. Nå ja, dem har jeg lavet. Nummer femte ting. Og sushi. Det femte ting, det er, når begge brødre har taget ens tøj på. Ja. Det er så irriterende. Hej, jeg har overhovedet set Svend. Vi har i hvert fald fået et nyt hamster, der hedder Svend. Og det... Det er rigtig tyk. Det er en tyk version af sushi. Ja. Og men den anden sidste ting, det er, når man skal dele en sodavand. Det er sådan noget. Jeg er så tørstig. Min mor sagde, at vi skulle dele den her. Det gider virkelig ikke. Ej.
Hvorfor? Pisse irriterende. Din tur. Den syvende og sidste ting, der, altså det er i hvert fald noget mig, der nu har gjort. Hvor den ene, eller man skal børste tænder, men den ene allerede har børstet tænder. Ja. Så det er også irriterende. Og ja. Så vi skal børste tænder. Det er faktisk sådan, at det har jeg gjort. Børste tænderne også. Tak fordi I gør sådan med på den her video. Husk at like og subscribe og så på klokken, så I kan få notifikationer næste gang, vi lægger en ny video ud. Hej hej. Der er grise i min behag baghave.